bare vigtigt for Anders, at Massagen var overvågen, der havde ellers en mulig løbe duel med Søren Frederiksen. Så går vi fra Boring ind til Lundberg, og så trækker Brock Madsen fint sin mand med sig, og kaster Lundberg til 1 for Anders. Fremragende løb af Brock Madsen, der trækker til Lander med til siden. Det giver frit skud, og Anders udligner. Ja, for det er netop det her løb fra Brock Madsen, som trækker OB i forsvaret. Det er jo lidt for mange på samme måde, som egentlig Brøndby fik scoret mod OB i Aalborg. Men også en god første berøring her. Ind i banen fra Lundberg. Brock Madsen ser, at vi tager Lasse Nielsen med. Som kan også sige, den er meget yderligt placeret. Nikolaj Larsen kan simpelthen ikke gå ud til stolpen. Han lavede mange mål i testkampen op til sæsonen, Victor Lundberg, der ellers aldrig rigtig har været en målscorer. Men det er som om, at han har manglet noget kynisme, noget styrke til Superligaen.